Goddag. Det er kaptajn Hammer. Skibsrederen har bedt mig at komme op. Ja, et øjeblik. Så er jeg kaptajn Hammer. Ja, bed kaptajnen kom. Værsgo. Goddag, Hammer. Velkommen. Ja, tak. Værsgo, sid ned. Hej. Ja, de ser til mig. Det er også nogle år siden, de har været her sidst. Det er så god ikke min skyld. Værsgo, en cigar. Tak. Ja, den er god. Det er nogen, jeg selv tager hjem. Det var vist ikke til mig, hva'? Ja, det er jo en ærlig sag, jeg ikke har haft brug for dem, Hammer. Det har de måske nu. Ja, det har jeg. Selvom de måske ikke har regnet grunden ud. Nej, det kan jeg den onde lyn med. Om for altså, den onde broderer med, ikke? Ja, de husker, Hammer, at de for en snes år siden strandede med et af mine skibe på en tropeø. Jo, det glemmer jeg ikke så let. Det var en helvede, så kan. Vi var tre, der blev skyllet op på en øde strand, mere døde end levende. Ja, og resten af besætningen blev taget op af en engelsk fragtdamper. Ja. Hvad blev der egentlig af de to andre? Det var jo kokken og kajutjonghuen. Han kunne lide mosten, og hun kunne lide ham, så de blev på øen. Ja, jeg kom hjem med en australier, der sejlede med korn til Irland. Ja. Sig mig, hvad hed den ø? Ja, så vidt jeg husker, så ligger den hernede omkring ækvator. Hed. Det kan jeg pludselig ikke komme på. Ja, de kan sikkert efter et godt kort angive øens position. Jo, mere evnsvær er jeg vel ikke. Men hvorfor de pludselig får sådan en interesse for den lille fjollede ø? Ja, jeg må hellere være ærlig over for dem. Ja, tak. Hvis det ikke går ondt. Kan de huske denne her? Den havde de med hjem derude fra. Nå ja, jeg synes, den så snorrig ud. Åh, der er masser af det bræs derovre. Det er vel fosfor eller sådan noget. Jeg har selv troet det samme, indtil jeg for nylig havde besøg af en mineingeniør, der oplyste mig om, at det var uranit. Uranit? Hvad er det? Noget, som ikke mindst atomforskere er stærkt interesseret i. Atom? Fy for fanden, den springer vel ikke i luften? Nej, hvor dog. Nå, og nu vil de gerne have fat i mere af det der. Ja, og jeg havde tænkt mig, at de skulle hjælpe mig til det. Ja, de skal naturligvis ikke gøre det gratis. Nej, det har jeg heller ikke tænkt mig. Som I bemærkede før, jeg er jo ikke evnesvag. Et af mine skibe, Høbæl, der. Ja, de kender den. Ja, dejlig skib. Den har lige været til eftersyn på værftet. Nå. Om en uge, så laster den til Guldkysten. Okay. Så havde jeg tænkt mig, at skibet skulle gøre en afstikker sydpå. Ja. Og hvis de så var med, så kunne de hjælpe kaptajnen med at finde den ø. Kaptajnen? Havde de tænkt, at jeg skulle med som passager? Ja, hvorfor ikke? Jeg er sgu da turist. Nej, jeg er bange for, at det bliver meget svært at hitte den ø, hvis jeg ikke står på kommandobroen. Hammer, hør nu et fornuftigt ord. Ja, hvor skulle det komme fra? Jeg må i hvert fald tænke lidt over det. De har altid revet med min alder i næsen, skibsreder dem på. De skulle hellere bestemme den, inden jeg går ind og bliver meget ældre. Er de klar over, at der skal hyres mandskab? Så skal jeg forhyre mandskab. Kan de klare det på en uge? Som en mis. Jeg har et godt navn. Godt. Så er det i orden. Fint. Men det er faktisk den anden ting, jeg vil tale med dem om i forbindelse med den tur. Nå. Jeg har en søn. Ja, det har de jo. Han sætter mig temmelig mange grå hår i hovedet. Åh, ja, hvad fanden skibsfører. Vi var jo heller ikke engle, bare så da vi var i hans alder, vet du. Jeg har givet ham en temmelig stor marken. Jeg tror, at drengen ville have godt der at komme bort et stykke tid. Han er god nok på bunden. Nå, og så mener de, at vi skulle vende bunden i vejret på ham. Jeg med fornøjelse. Jeg har i forvejen et horn i siden på ham. Hvorfor? Nå, jeg løber ikke med slur. Jeg har et horn i siden på så mange. Nå, jeg må se. Og kom i gang. Nu får jeg det nogen til lyn med travlt for første gang i flere år. Men det hjalp sgu på humøret. Så, tak for jobbet, skibet.